Jamen, jeg er Henrik Mikkelsen fra firmaet Applica i Roskilde, og vi er en virksomhed, som er specialiseret i at levere udstyr til at dispensere lim og andre væsker ud. Vi har her et nyt produkt med, som er egentlig en løsning, hvor du har en 6-akset robot, som er sat sammen med en pumpe, som er progressiv i forhold til robottens hastighed. Og pumpens hastighed er koordineret således, at kører robotten hurtigt, så kører pumpen også hurtigt. Og derved så får man en fuldstændig præcisionsudlægning af limen. Det nye er, at den her pumpe den kører med en motor, frem for at det kører med tryk og tid, som gør, at du får forskellige dispensering fra sommer og vinter. Hvor det her det giver en konstant udlægning af limen. Og det vil jeg prøve at demonstrere her ved at køre en tur rundt, hvor I kan se 4 forskellige streger, som bliver udlagt med 4 hastigheder, hvor man starter med 50 mm i sekundet, og så går hele vejen op til 200 mm i sekundet, som er 4 gange så meget. Og man vil kunne se, at de her 4 enkelte streger, de kommer med den samme mængde lim ud. Jeg prøver at starte robotten, så kan I se en gang, hvordan det ser ud. Og så bliver den kørt ud, og der er det ekstremt vigtigt, når man laver sådan en dispensering, at man vælger dyse og så videre i forhold til det emne, man skal dispensere. For at lave de her demonstrationer, så har vi selvfølgelig valgt en lim, ikke en lim her på messen, men det vil være tilsvarende. Man kan egentlig køre med meget høje viskositeter og lave viskositeter og stadigvæk få den samme mængde ud, i og med at pumpen dispenserer limen volumetrisk. Og så kan man se her, hvordan at de 4 strenge, som er kørt med 4 forskellige hastigheder, er fuldstændig ens i dimensionen. Så nøjagtigt samme mængde, på trods af, at du har kørt 4 gange så hurtigt på den inderste i forhold til den yderste. Så det er faktisk det, man kan med progressiv dispensering. Jeg vil også prøve at vise en eksempel på, hvordan man kan dispensere UV-lim, hvis man har en lim, hvor man bare skal ned og lave nogle små punkter, eller man skal lave meget præcis udlægning af limen. Og det har vi prøvet at illustrere ved at tage en lille hånd, der er udskåret af et stykke akryl. Og den lægger man så fuldstændig tilfældigt ind på, det kunne være en konvejerbane, der kom forbi med den til robotten, så du egentlig ikke behøver at stoppe for at samle den op. Der er så et kamera i cellen, som ser, hvor hånden ligger, og den information giver den videre til robotten. Og robotten begynder så at dispensere limen ud fra, hvor hånden den er placeret. Og igen, robotten kører ind og tager nu først en dispenser, som er en lille membranventil fra Cyberbond, hvor den går ind og placerer UV-lim i fuldstændig præcis mængde. Efterfølgende så hærder den med en UV-lampe med LED, som går lynhurtigt. I løbet af de her 3 sekunder på hver dråbe, så er den gennemhærdet og egentlig klar til at flytte videre, hvis det nu havde været en produktion, hvor man skulle lime forskellige emner sammen. Og det kan alt sammen foregå inline, det vil sige, at man har ikke nogen ekstra tid, der går med, at man skal hen og flytte sine emner væk fra en sprøjtestøbemaskine eksempelvis, men man kan lave det direkte på båndet, mens produktionen kører, så der er egentlig ikke noget tidstab ved at lime. Generelt med sådan noget lim, der kan man sige, at i produktionen der gælder det om at kunne flytte sin varer videre, ikke at have ekstra håndteringer, ikke at skulle flytte dem fra en kasse til en anden, og for efterfølgende at kunne pakke dem. Her der er de færdige, og du kan levere dem og pakke dem til kunden, eller pakke dem og levere dem til kunden, sådan må det være. Så det var egentlig, hvad vi havde at vise her ved nogle udvalgte produkter fra Applica. Hvis du vil vide mere omkring de løsninger, vi leverer, så er du velkommen til at kontakte os på applica.dk, hvor vi viser nogle af de andre ting, vi har her. Men samtidig så vil jeg sige, at vi jo som en af de eneste systemhuse i Danmark er i stand til at dispensere og lave komplette løsninger med lim og robotter, hvor det hele det er koordineret. Så som jeg siger, umiddelbart så sælger vi egentlig ikke produkter, men vi sælger trygheden, der gør, at du tør bruge lim i din produktion. Så tak for nu.